live here. What the hell do you mean I've got to wait in line? Okay, vi står her til gala. Vi er klar. Vi er på. Ja. I'm total bullshit. Hey, hvis du skulle have en lærer med i aften, hvem skulle det så være? En lærer? Ja, en lærer. Åh, oh, en på grundforløbet, Jørgen. Hørte du det, Jørgen? Ja, det var sjov. Det var sjov. Hvorfor er han sjov? Det ved jeg ikke. Han er bare sådan plat humor, sådan lortehumor faktisk. Hvorfor lærer skulle det så være? Dorte, min dansk lærer. Min Dorte, min dansk. Jeg ved ikke, hvad hun hedder til efternavn. Er hun sød? Hun er fucking lækker. Hun er verdens... Dorte, du er verdens bedste lærer. Jeg elsker dig. Spørg om noget. Ja, det må du gerne. Hvad er dit nummer? Jeg har mit nummer her, hvis det er. Tak. Bare ring på det nummer. Det er dernede. Ja, jeg vil tænke over det. Tak. Ja. Det er jeg glad for. Det er også lidt. Skal vi have sex, eller hvad? Altså, jeg har en kæreste. Er I gode til at synge? Er I hjemme? Ja. Ja, ja, ja. Okay. I want it that way. Ja, ja, ja. Okay, okay. Okay, okay. Så er det godt. Tell me why it's nothing but a magic. Tell me why it's nothing but a mistake. Tell me why. Wow, okay, prøv lige at se. Den bliver rejst op. Statuen bliver rejst op. Den var ellers væltet. For satan, det er jo et mirakel. Jamen altså, det er jo rimelig normalt for sådan en som mig, kan man sige. Så ja, altså, den her er jo væltet omkring 100 gange. Og løftet omkring 100 gange, og det er alt sammen på grund af mig. Mærk af mine ord, jeg er Svendborgs nye helt. Svendborgs nye helt, hans, right here. Ja, det er mig. Hvor meget tror du, den vejer? Den vejer cirka, altså for en sådan som mig, så kunne den veje 1000 kilo, eftersom jeg kunne løfte den selv. Så 1000 gange så meget som dig? Ja, 1000 gange så meget som mig. Lige nøjagtigt. Nej, fuck. Altså, det er fredag aften, hallo. Altså, det er heller ikke nemt sådan noget med, hvad der er, men det handler bare om at komme igennem det. Ikke? Skide godt. Okay, videre til Carl. Jamen, jeg har en joke. Der er sådan en filosof, der hedder Getcha, ikke også? Og så kan man sige... Get your head in the game. Ligesom i High School Musical. Jeg hedder Carl, jeg går i 3.D. Jeg vil være med i hver SK News laver. Vi går om igen. Jamen, vi er i gang med interview igen, som vi plejer. Ja. Okay, jamen, vi skal bare høre, om du synes, det har været en succes for aften. Meget. Der er en kanon god stemning herinde, så det er dejligt at se rigtig mange, der danser og rigtig mange, der hygger sig. Yes, ja. Og du er ikke bange for corona og sådan noget? Nej. Det er godt. Det jeg regner med, at I opfører jer ordentligt og det tager regner, de forholdsregler, I skal og så videre. Ja. Det er godt. Tak for det. Hej. Nå, Lærke, har du corona? Nej. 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 Det bliver sgu nej. Nej, nej. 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 Nej.